Da vi skulle være med i at bygge det her hus til neurorehabilitering for hjerneskade- og rygmarvsskade patienter, der valgte vi at tage alle faggrupper ind, der har noget med patienterne at gøre i deres forløb. Og det betød, at vi kunne sidde og drøfte, hvordan vi ville putte teknologien ind i vores hus. Det gælder vores træningsmoduler, loftlifter, forskellige teknologier, armrobotter, gangtræningsrobotter. Og det betyder, at vi kan faktisk i alle faser af patienternes genoptræning, kan vi bruge det aktivt. Det har stor betydning, at vi kan tænke det i faser, fra patienten er på stuen, og hele vejen igennem, at de kommer længere og længere ud fra stuerne, ud i arealerne og helt ud til uderehabiliteringsområderne, så vi tænker deres træning hele vejen rundt. Det, at vi har fået de her træningsmoduler i loftliftene, har givet os mulighed for at træne mere sikkert, hvor terapeuterne, der er sammen med patienterne, kan tage hænderne lidt længere væk, og alligevel være tæt på, og det er det har hjulpet os med at udvide mulighederne for den slags træning. Det at have loftliftene med træningsmodul inde på vores enestuer, det har gjort, at vi kan tilrettelægge efter den enkeltes behov, så vi sikrer i overgangen fra, at patienten ikke har været oppe at stå, ikke har trænet sin balance gennem længere tid, kan gøre det mere sikkert, og vi kan sætte det her modul på, og så kan vi faktisk aktivt og sikkert støtte patienten i at tage skridtet fra at være liggende over noget tid, til at komme op og sidde og stå og gå.